Schiffe gewesen? Så skal vi lige have et kig ned. Skal du lige filme det? Det skal jeg da. Kan du se? Okay. 363 km. 363 km. Men den er også den er helt klart den for Carlo Olia nu, den har gjort nogle gange. Jeg har ikke klart det. Så holdt op i fremfærd. Det er helt sikkert. Hvad har du bare haft din tutelle? Hvorfra? Hvad har du bare haft din tutelle? Hvorfra? Eller hvad? Ja, det er ikke så godt. 363. Jeg tror, det er hurtigt, at Jonas er skuffet.